Så er det blevet tirsdag den 12. april 2011. Det er vi mange, der har ventet på. Helt præcis så er der 15 hold med en 5-7 stykker, som der er klar her. Det vil sige omkring 100, som skal dyste i 2 forskellige puljer. Rigtig velkommen til Aftenkop her hos Pitslev Floorball-team. Jeg vil gerne bede jer om fulde opmærksomhed. Hej du! Hej. Hvorfor spiller du floorball? Fordi jeg synes, det er fedt. Det er verdens hurtigste spil, bortset fra bordtennis. Okay. Og dine forventninger til i aften? Det er en masse høj puls og hurtige mål og sjove situationer. Super. Vi er her midt i Aftenkoppen. Der skal spilles nogle 30 kampe her, og der er helt vildt meget gang i den. Så det er en lille stemningsrapportage her til brug for Facebook og til dem, der kunne tænke sig at stille op i vores efterårskop, som tegner til at blive den 18. september, floorball mod diabetes. Der bliver endnu mere gang i den. Her har vi i hvert fald 15 hold. Yes, men alt i alt så er vi lidt overrasket over, at der er kommet så mange hold. Stemningen er god. Der bliver spillet på mange forskellige niveauer. Heldigvis har vi 2 forskellige turneringer, så der er noget for de øvede og for de knap så øvede. Men nyd det, og så overvej selv at stille op. Og har du været med, så kan du genkalde, hvor sjovt og svedigt det egentlig var det her. Så hvorfor skal man spille floorball? Fordi det er sjovt. Fordi det er sjovt. Fællesskab. Fællesskab. Ja, hold on, ja. Ja, og sved på panden. Sved på panden. Okay. Hvordan er det gået indtil videre? I vandt? Ja. Ja. Okay. Tillykke. Hvor mange år har du spillet floorball? I 20 år cirka. Og hvordan kan det være, du bliver ved? Fordi det er skægt. Fordi det er skægt. Jeg kan ikke undvære det. Ah, okay. Jeg skal have mit fix en gang om ugen. Hvordan ser det ud fra en dommersynspunkt? Det er en gang kludebold. En gang kludebold. Men det har sin charme. Ja. Men selvfølgelig kan jeg det. Altså Anker, hvordan går det? Ja, går godt. Går rigtig godt. Er det rigtigt? Ja, det er pisse sjovt. Okay. Hvorfor skal man spille floorball? Fordi man er god til det. Det er sjovt. Fordi det er sjovt. Okay. Fordi det er sjovt. Fordi det er sjovt. Sådan. Ja. Hvordan går det, Gunnar? Det går godt. Og vi har lige vundet, så det er ikke så dårligt. Og det er jeres debut? Det er vores debut. Hvad har overrasket jer? Jamen, det er tempoet. Det er jo helt anderledes end at spille i skolegården. Ja. Ikke? Og hvorfor er det, I er her? Det er fordi, vi på lørdag skal vi spille en turnering inde i København. En tremandsturnering. Så I er pirattræner? Vi er pirattræner, ja. Så det er rigtig fedt for os. Northview. Hvordan er det at være med til Aftenkop? Det er rigtig sjovt. Det Okay. synes vi absolut. Kan nogen specielt, når vi vinder?